I denne video vil jeg gennemgå indholdet af startpakken, de forskellige dele og hvordan man samler og vedligeholder EGOW. Startpakken kommer i sådan en æske her. Hvis vi åbner den op, så er det første vi får øje på er en brugermanual. Herover har vi opladeren, en USB-lader, en nåleflaske og 2 komplette EGOW. Batterierne her er på 650 mAh. Lad os se lidt nærmere på de individuelle dele og hvordan vi samler den. Bemærk, at batteriet her kommer allerede lidt opladt, når du modtager det i startpakken. Ved første opladning, så lad det sidde i opladeren imellem 6 og 8 timer. Ved efterfølgende opladninger, så kan du nøjes med at lade det sidde imellem 4 til 6 timer. Her har vi selve atomizeren og låget. For at samle den, så tag batteriet og atomizeren og skru sammen. Herefter tager vi blot låget, kommer nedover og drejer fast. For at fylde atomizeren herop med væske, så skal vi starte med at fjerne mundstykket. Hvis vi kigger ned i atomizeren, så kan vi se, at her i kanten af gummiringen er der en lille fordybning. Det er her, vi skal bruge den medfølgende nåleflaske for at fylde selve atomizeren op. Pres nåleflasken ned i gummihullet her i siden og fyld på, indtil du kan se, at væsken går op til toppen af vinduet. Batteriet her kommer med en indbygget funktion, der gør, at du kan låse det. For at låse batteriet, så klik 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Knappen begynder at blinke for at indikere, at batteriet nu er låst. For at låse batteriet op igen, så gentag blot processen og klik 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Batteriet er nu igen aktivt. Batteriet kommer også med en anden indbygget funktion, en såkaldt cut-off. Den gør til, at hvis du holder fingeren på knappen i 10 sekunder eller længere, begynder knappen at blinke, og batteriet slår fra. Når dette sker, så slip blot fingeren på knappen, vent et øjeblik, og så kan du dampe videre.